I wonder how, I wonder why. Goddag derude, og velkommen til endnu et afsnit af Ekspertpanelet. Vi starter ud i dag med et spørgsmål fra Susanne Jensen, som spørger, hvordan og over hvor lang tid kan man forbrænde en Big Mac-menu? Vi står ude foran McDonald's i Esbjerg, og med mig i dag har jeg forsøgskaninen Jesper Hyttel, som skal fortælle en Big Mac-menu. Og indenfor har vi en professor, som hedder Hemming, og han vil gå yderligere i dybden med detaljer osv. Er du klar til denne udfordring, Jesper? Det vil jeg mene. Motion og gratis kost, det er lige. Jamen, så må vi bare komme i gang, jo. Så Jesper, så sætter du med måltid foran dig, og du må bare gå i gang, hvis du har lyst. Lige nu er Jesper ved at indtage 1210 kalorier. 1210 kalorier er et ekstremt kalorieindhold i et enkelt måltid. Det svarer faktisk til cirka halvdelen af det dagligt anbefalede kalorieindtag, som er omkring 2500 kalorier for en voksen mand. Alle disse kalorier tager rigtig lang tid at forbrænde ud i et, og det vil professor Hemming illustrere ved hjælp af vores forsøgskanin Jesper. Hvordan har du så efter denne måltid, Jesper? Jamen, jeg har det egentlig ganske glimrende. Hvad synes du med Hemming? Du skal tænke på alle de kalorier, du har fået, og det er også okay en gang imellem, men i længden vil det være rigtig skadeligt for dig. Men så er det godt, at vores forsøgskanin er i god form. Ikke Hemming? Jo, godt nok er knækken i god form, men det vil ikke forblive sådan, hvis han ikke får en varieret kost og dyrker motion. Nå, men nu er vi også til at forbrænde de kalorier, du har fået. Og det skulle du gerne have nogle øvelser til. Det kan du længe, hvis jeg har. Perfekt. Og Jesper, er du klar? Ja, Jesper Hyttel, han siger aldrig nej til en udfordring. Ja, Jamen, så er vi klar herfra. Så har jeg ikke mere andet end at sige end let's do it, do it, do it, do it. Hej, jeg er professor Henning Jacobsen, og jeg vil vise jer, hvor lang tid man skal være aktiv for at forbrænde en Big Mac-menu fra McDonald's. Jeg viser dette på 3 forskellige træningsmetoder. Den første er almindeligt løb med en gennemsnitsfart på 12 km i timen. Den anden er shifting, og den tredje er hård styrketræning. Ved almindelig løb med 12 km i timen forbrænder man ca. 0,714 kilokalorier, og man ganger det med forsøgspersonens vægt, og så har man forbrændingen af kalorier per kilometer. For at beregne, hvordan Jesper skal forbrænde de 1210 kalorier ved løb med en gennemsnitshastighed på 12 km i timen, kan man finde ud af, hvor langt han skal løbe ved hjælp af formlen, som er kalorieindhold divideret med forbrænding ganget med vægt. Forbrændingen for en gennemsnitsfart på 12 km i timen er som sagt 0,7. Vi putter vores tal ind i formlen og beregner, hvor langt han skal løbe. 1210 kalorier divideret med 0,770 kilokalorier gange 70 kilo. Det giver 24,21 km. Nu kan vi så beregne, hvor mange minutter han skal løbe med 12 km i timen, ved at dividere distancen, som er 24,21 km, med farten, som er 12 km i timen, og gange det med 60 minutter. Det vil altså sige, at hvis Jesper skal forbrænde de 1210 kalorier ved løb med en gennemsnitshastighed på 12 km i timen, skal han altså løbe i 121,05 minutter, eller 2 timer, 1 minut og 3 sekunder. Formlen er jo stort set den samme ved de andre to motionsformer. Det eneste man ændrer er blot forbrændingen. Ved shifting forbrænder man 720 kalorier per time, så hvis vi indsætter i formlen, dividerer vi 120 kalorier med 720 kalorier per time og ganger det med 60 minutter. Så får vi 101 minutter. Ved hård styrketræning forbrænder man til sammenligning 300 mindre kalorier per time end ved shifting, altså kun 420 kalorier per time. Vi udregner 1210 kalorier divideret med 420 kalorier per time og ganget med 60 minutter. Men man skal altså lave hård styrketræning i 173 minutter eller 2 timer og 53 minutter for at forbrænde en Big Mac. Vi har altså fundet svar på Susanne Jensens spørgsmål om, hvordan og hvor lang tid det tager at forbrænde en Big Mac-menu. Vi har fundet 3 forskellige måder at forbrænde de 1210 kalorier, som en Big Mac-menu indeholder, og påvist, hvor lang tid de forskellige måder vil tage. Vi kan nu konkludere, at det tager lang tid at forbrænde en Big Mac-menu, da det tager imellem 101 og 173 minutter, hvilket man nu sige er en ordentlig mundfuld. I stay